Mange af de kunder, som vi har i Sealing System, er nogen, som vi har haft i mange, mange år, som har fulgt os gennem årene og været med til både at udvikle os, men vi har selvfølgelig også været med til at udvikle dem. Det er jo dejligt at kunne sidde og sige her, at vi har de samme kunder i så mange år, som stadigvæk følger os. Det, som vi ved, at kunderne de værdsætter, det er måden, vi arbejder på. Og det er lige fra tilbudsfasen, hvor at vi går ind og laver layout og løsninger sammen med kunden, sådan det er også kundens idéer, der kommer til udtryk, og ikke en standardløsning. I sidste ende så vil det betyde en bedre indtjening for kunden, og kunden han bliver mere konkurrencedygtig. Vi ser et fortsat behov for automation ud af vores kunder, og det skal vi selvfølgelig være en stor del af og være med i den udvikling, og det glæder vi os til.